3, 2, 1, en halv. Åh, oh, der er 20 start. Oh, ja. Ja, det er hey. Du er stolpen af, Jule. Du løber ikke lavt. Sådan, mand. Det bliver penge fra start, ikke? Du skal have mere gas, den der. Det er for meget, Martin. Det er for meget. Tag den bare lige på min. Tag den i første. Sims. Væk, Martin. Ah, det er flot. Ja, samle. Ja, det er det. Det er godt. Kom nu. Får du væk, Sandal? Ja, det er kun to, man har. Kom, Sandal. Hey! Så hurtigt. Yes! Hvor er det klasse? Nej, det pakker fast. Jeg skal. I mål. Og så rammer den Sandals elendige bold. Sandal! Få den armjorden inden. Nej, ja. Det kan sørge. Ja, sådan. Ja, Tops, man! Hej. Afslut nettet. Sådan er den hjemme. Ja, få. Sådan der, Mikkel. Sandal leder. Det er jo bare at prøve rundt, det her. Det var 7. Hvor er det vildt, Solgaard, han er ved at stjæle vores derovre. Ja, Solgaard, du er så syg. Ja, god Solgaard, så lever du direkte ind foran vores. Så, giv mig.